oplevelse. Det var, da jeg havde fødselsdag allerede en uge inde i højskoleforløbet. Og jeg havde slet ikke regnet med noget, det var kun en uge. Og så var der et par stykker, Sande, Diego og Charlie, der købte kage til mig. Og overraskede mig til morgensamling. Det var bare så sødt, og jeg var rigtig glad. Så det var bare en rigtig, så skulle det nok sammen det godt. Det var bare perfekt. Hvad laver I? Han er super skøn. Hvad får du her? Hans mad. Er det godt, Alex? Ja, helveste. What's with the camera? Yeah. Would you take it easy? It's not filming. I'm not filming. Of course it's not. Hej Ken. Hvad får du der? Hej derovre. Jeg får noget udsøgt ris med et eller andet kød i, tror jeg. Og broccoli, fordi jeg øver mig i at være et sundt menneske. Og noget rød peber. Men altså det her kød, det fylder mest. Ja, det kan jeg godt se. Så det fylder ikke helt det der med trækanterne på tallerkenen. Ja. Hvis vi nu tager et view ned over bordet her, Ken. Ja. Er det, hvad du vil sådan betegne som ret sådan klassisk runde? Det er klassisk runde aftenbord, det er der. Man kan se. Ja. Men hør ketchup, Kenneth, det troede jeg da ikke, vi gik ind for her i butikken. Er vi begyndt at gå ind for det? Ja, altså butikken er begyndt at gå ind for det. Okay. Ja, men jeg har ikke. Nej, det har du ikke. Her, det har jeg Nej. Strider det mod din religiøse overbevisning? Ja, fuldstændig, ja. Okay. Men jeg håber, at det smager noget alligevel. What you doing there, Diego? Doing my duties. You have duty? Yeah. So do you love it? No, I don't love it. No way. Love is in the air. Jeg stikker den der over solen ikke skinner. Du kan blinke. Blink tilbage der. Vi er rundt højskole i bandmusik. I bandmusik? I bandmusik. Okay. Du skal spille? Ja. Jeg skal spise. Jeg skal spille. Minto chicky. Det er chicky boy. Chicky. Det er tupia. Stars get nervous. Next group. It's four songs. Hvem er der det, der står herude og ryger? Er det dig, Alexander? Det var der jo en stykke bane. Alex. Ja, for en respekt. Filmer mig lige op i hovedet og står og prøver at nyde en god smøg. Hej Samir. Hey man! Hvad laver du? Pizza. Pizza? Ja. Hvad laver du? Jeg filmer. Hvorfor laver du pizza i dag? Vi skal lave i... Hvorfor laver jeg pizza på? Du hjælper kontakten. Ja, jeg hjælper kontakten, den pigerne. Jeg har med i dag. Lille. Og Shani? Hun er min lille mor og min boss. Min boss. Min boss. Ja, hun er dygtig. Very, ja. Det går fint. Gitte, hvis jeg siger livseksperimentarium, siger det så dig noget? Det ved jeg ikke helt. Jo, det gør det vist. Det Ja. gør det vist. Det er Hvad er Jens. det, det er Jens? Det er Jens, jeg kommer til at tænke på. Det er Ja. det samme. Hvordan kan det være, at du kommer til at tænke på Jens? Det er jo nærmest hans motto, vil jeg sige. Ja. Hans hvert andet ord er jo simpelthen livseksperiment. Ja, okay. Og hvordan synes du, at det fungerer for dig? Jo, men jeg eksperimenterer meget. Det synes jeg, ja.
Det fungerer okay. Jeg tror ikke, jeg tager nogen veje i skade af det i hvert fald. Hej. Hvis jeg siger livseksperimentarium, hvad siger du så? Så tænker jeg også på Jens. Ja. Hvad forbinder du med livseksperimentarium? Det er sådan, ja, at finde sig selv og prøve nogle nye udfordringer. Og har du fundet dig selv? Ja, Og har du prøvet nogle nye udfordringer? ja, det har jeg også. Ved du, hvad et livseksperimentarium det er? Det er sådan noget, som Jens han går og siger hele tiden. Hvor man skal sætte sig selv i spil. Ja. Jamen, jeg er virkelig dårlig humør nu. Lære noget Tror du nyt bare, og Jan udvikle går sig. og køkken? Okay. Hvad vil du sige, du har fået ud af at være på Rønde Højskole? Jamen, jeg har jo mødt en masse hyggelige mennesker. Det har været dejligt i hvert fald. Det gør på. Har du været glad for at være på Rønde Højskole? Det har jeg i hvert fald. Hvad har du været allermest glad for? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, det er hyggen her. Det har været dejligt. Jeg er blevet mere sikker på, hvad det er, jeg gerne vil, når jeg er færdig med højskoleopholdet. Så har jeg lært en masse søde mennesker at kende, så det har bare været rigtig fedt. Ja, det skal ikke kun handle om mig. Nej, det kommer ikke kun til at handle om mig. Jeg skal... Mathias, har du været glad for at være på Rønde Højskole? Ja, det har været rigtig hyggeligt. Okay. Hvad har du været mest glad for? Folkene her omkring her, tror ja. Ved du, hvad et livseksperimentarium det er? Jeg er stadigvæk lidt i tvivl. Må jeg ærligt? Et kvalificeret gæt? Vil det være en højskole? Ved du, hvad et livseksperimentarium det er? En højskole? Jeg har været rigtig glad for at være på højskole. Jeg kommer til at tudbrøle en dag. Okay. Er der noget specielt, der har gjort særlig indtryk på dig? Ja, det blev så godt og så hyggeligt. Så. Jens, hvad er det her livseksperimentarium for noget? Det her livseksperimentarium, det går ud på, at vi i 2008, der levende gør vi Nikolaj Frederik Semmelins grundidé om, at mennesket er et guddommeligt eksperiment. Og det her, det er i den grad det guddommelige eksperiment. Er du klar over, at i sådan en hjerne her, også i din og i alle elevernes, også i vores hjerner, som lærer, eller højskoleleder, eller forstander, der bliver der lavet 1 million nye koblinger hver eneste dag. Og de koblinger, de bliver lavet af det, vi bliver optaget af, er interesseret i her foran i vores hjerne, men også alt det, vi sanser med resten af hjernen. Så på den måde, der skaber vi hinandens hjerner i et livseksperimentarium. Her skaber vi værdi, her skaber vi læring, her skaber vi vores fremtid. Og det er ret fedt.